Cecilie, du stod for OD-dagen her på gymnasiet i 2012. Ja. Hvorfor var det, du valgte at gøre det? Jeg synes, det er et spændende projekt, og så synes jeg, at det er spændende og en stor udfordring at få alle til at arbejde og få det her budskab videreformidlet til et helt gymnasium. Og så synes jeg også, det er sjovt at lede en gruppe og få sat den her opgave i gang. De går til Sierra Leone i Afrika, og de går ud på, at de skal have mere viden om, hvor meget deres diamanter dernede er værd, og sørge for, at de får de penge for deres diamanter, som de finder af staten, at de ikke bliver stjålet, eller man kan sige andre. For Gymnasiums pedel i år. Vi er et par stykker, som er i gang med at rive blade sammen, sådan så skolen ser pæn og præsentabel ud til i morgen, når eleverne kommer. I dag der arbejder jeg her på skolen sammen med Laura og Daniel, hvor vi står for noget naturvidenskabeligt undervisning for brobyggere, som skal være her hele dagen. Jamen, jeg er ved at grave ud til fliser for min far, og det gør jeg sammen med Andreas fra min klasse. Jeg synes, det er et godt koncept. Der er jo nogen, der skal samle de her 300 kroner ind, som hver elev samler ind, og selvfølgelig så skal man samle ind, når man får en helt fridag. Altså, skolen giver det her til at samle ind, så derfor synes jeg, at man skal gøre det. Jeg har valgt at arbejde på OD-dagen, fordi jeg synes, at det går til et rigtig godt formål, i stedet for at man bare ligger hjemme på sofaen og holder fri, men at man rent faktisk laver noget, som kan bruges til noget. Fordi egentlig mest fordi, at jeg synes, at det er selvfølgelig godt at arbejde for at tjene nogle penge til et godt formål, men altså, vi får fri til det, så hvorfor sidder det dog af, så kan de skal komme ud og lave noget fysisk arbejde. Det er dejligt. Ja, det vil jeg helt sikkert. Jeg synes, det er et rigtig godt formål, at der er den her dag, så helt sikkert. Altså nu er jeg 3. gear, så ikke for OD. Jeg tror ikke rigtig, der er noget for 4. gear. Så ikke for OD, men arbejde har jeg da tænkt mig. Yes, tak. Jamen, jeg synes, det er sådan lidt uoverskueligt, synes jeg, og jeg ved ikke rigtig, om jeg støtter metoden, de gør det her på. Det virker sådan lidt som sådan noget sort arbejde, og staten ved det ikke helt, og man går ud til en, og så får du de der 300 kroner under bord, og så afleverer du dem videre, så jeg ved ikke rigtig, hvor lovligt det er sådan noget. Jamen, altså, jeg synes, jeg har et ret hårdt pres i 2G, så jeg har simpelthen sat mig til at lave nogle afleveringer, for jeg har ret mange elevtimer i næste uge, så jeg prøver at komme lidt foran. På en SU, så skal jeg også have lidt penge til mig selv, og hvis jeg starter med at give 300 kroner ud, så føler jeg, så har jeg svært ved at klare mig igennem måneden. Yes, tak.